Hvorfor vil den ikke det? Nu står vi så her på Amager Strand, og en badenymfe er klædt om til badebukser og er klar til at hoppe i bølgen den blå. Sara er klædt om. Og dragen er ved at blive lavet, så den også kan komme op og flyve. Ja, jeg vil lige holde det her for Cecilie. Okay, det kan bare sælge det med. Ikke? Jeg ved, hvad med den hale. Det er koldt, det der, mand. Og Sara er i vandet som nummer 1. Ej. Og Emil er på vej. Kom så, Milo. Ja. Ej, hvor er du sej, Sara. Ej, hold da op. Det er da helt vildt. Se hende lige. Det er Emil. Det ved jeg godt. Ej. Jeg tager Sara med op. Det er for det. Ej, er det ikke koldt, så? Nej. Ej, kom nu, Emil, din tøsedreng. Nå, det er kønning. Ej, det er koldt. Det er god, Sara. Det er koldt. Ej. Det kan du godt. Du skal bare Hvordan kan hun gøre det? Sara, hun er bare sej. Ja, det kan du godt. Kom så, Emil. Du får den sidste chance. Kom nu. Kom så, Viking. Du skal bare skynde dig ud. Og ned under. Du skal ikke tænke over, det er koldt. Bare gå. Nej, det er koldt. Ja. Skal du til Wales i Ja. sommer? Nej. Jeg er ikke. Og det er lidt spejligt. Jeg er stadig med at sige, at du skal bare lade sådan noget, det var om sommeren. Jeg skulle ikke have til det der. Kom nu, Emil. Du sætter jo selv, at du vil ud og bade. Er der sten derude? Og her bagved er Ove og Jan ved at sætte en drage op. Og Søren. Og Søren. Gå ud til Sara. Okay, ja. Er det tæt på nu, Emil? Det er tæt i sommer. Se, lad være med at tænke på din Emil. Kom så, Emil. Her, der er bare Ja. Kom nu, Emil. Milo. Så er Emil også på vej ud. Kom så, Emil. Det gør det, Emil. Kom så. Skal du ned og døbe dig? Op i den her bagefter. Kom an. Kan vi gå på tur gå med nemmen i læsen. Det er koldt. Hej nu, Emil. Det er skide koldt. Det behøver vi det. Kom så. Hurtigt ned og så op igen. Nu, Emil. Hvis du lige bliver stående med Marie. Ja, selvfølgelig. Nu, Emil. Kom nu, Emil. Og nu, Emil, for helvede. Emil, du skal lave 10, 20, 30. Jeg ved godt, dernede tør jeg ikke med ude. Dernede tør jeg ikke med ude. Hvis Sara kan, så kan du også, Emil. 1, 2, 3, nu, Emil. Det er koldt. Du skal ikke tænke på, det er koldt.